Hej, mit navn er Martin Thorborg, og jeg er det, man kalder en serieværksætter. Det vil sige, at jeg har været med til at bygge rigtig mange forskellige virksomheder. Nogle med succes, nogle med fiasko. Der er mange, der kommer og spørger mig, hvad er en rigtig iværksætter, og kan du give nogle gode iværksætterråd? En rigtig iværksætter for mig, det er en, der er god til at få gode idéer. Det er en person, der brænder for at iværksætte. En person, der tænker på sit iværksætteri 24 timer i døgnet. En person, der skaber nye ting, skaber arbejdspladser og alt muligt andet. Det er en rigtig iværksætter for mig. Gode råd. Der vil jeg sige, at der er selvfølgelig en masse, men jeg prøver at koge det lidt ned. Noget af det, der er allervigtigst, hvis man skal have succes med sin virksomhed, det er, at man virkelig brænder for det, man laver. Og det er noget med at finde ind i sig selv og finde ud af, hvad er det egentlig, jeg synes er skægt at lave? Hvad er det, jeg har det sjovt med? Gå tilbage og se, hvad var det for nogle fag i skolen, jeg var rigtig god til? Hvad er det, mine venner siger, jeg er god til? Hvad er det, min familie siger, jeg er god til? Hvad er det for noget, jeg bruger min fritid på? Hvad er det for nogle ting, jeg går og laver, som jeg føler succes med? Tænker lidt tilbage på at sige, hvad er egentlig en god dag for mig? Når jeg har haft en rigtig god dag, hvad er det så, der er sket? Og så gælder det om at prøve at få så mange elementer af det ind i det, man som sådan skal. Når man så har fundet ud af, hvad det er, man gerne vil, så gælder det om at bygge op og give den en virkelig skalle. Fordi det at være iværksætter, det er noget, der kræver en fandens masse energi. Det sjove er et eller andet sted, at når man et eller andet sted, når man sidder og som ikke iværksætter og hører, at man skal arbejde så meget, så er der mange, der bliver skræmt. Men man skal huske på, at det er ens passion, man sidder og arbejder med. Det vil sige, hvis man er glad for at spille golf, så er man jo heller ikke, når man kommer hjem efter 10 timer på golfbanen. Selvfølgelig er man træt, men det føler jo ikke, det har været arbejde. Det er jo ikke, fordi det har været hårdt i den forstand. Det har måske været hårdt fysisk, men det har været skægt hårdt. Og det er det på samme måde i iværksætteri. Har man først fundet sin rigtige hylde, så kommer man jo ikke på arbejde. Så er det jo faktisk, at man arbejder med sin hobby. Og det er noget af det, der er aller vigtigst. Så sørg for, at dit iværksætteri, det er noget, du gør som hobby. Det næste, når man så skal komme i gang, så vil jeg sige, hvis du går i skole, eller hvis du allerede har et job, så behold de ting i første omgang. Fordi man ved jo ikke med sig selv først, om man skal være iværksætter fuldstændig. Det går, at man føler, at man skal være det, men det kan også godt være, at man finder ud af efter noget tid og siger, det er slet ikke mig. Det er slet ikke mig at være iværksætter. Så er du kedelig, hvis man har smidt det hele over styr. Så min anbefaling er, at man beholder altså den indtægtskilde, eller det, man går og laver, det beholder man i starten. Og hvis man siger, at jeg har da ikke tid til begge dele, så skal man slet ikke være iværksætter i første omgang. Fordi hvis man ikke har tid til at køre 2 dele, så kan man slet ikke nå at være iværksætter alligevel. Så sørg for at beholde det, du har. Begynd at arbejde med det. Og lad os nu antage, at du vil lave et eller andet rigtig stort, et kæmpe hestestutteri. Jamen så start med at importere ridepiske fra Kina. Prøv at begynde at sælge dem på markeder. Sælg dem i webshop. Prøv at begå dine første fejltagelser. Det er bedre for eksempel at lave en dummert med importer for 5.000 kroner ridepiske, end det er at gå ind og forgifte 20 araberhingste, for at sige det som det er. Så hold dine fejltagelser i det små. Det er den næste ting. Og når først du har lavet cirka 50-60% af den omsætning, der skal til, for at du kan betale dine regninger osv., så vil jeg sige, så skal du prøve at springe ud i det fuldstændig 100%, fordi dit iværksætteri bliver aldrig til noget rigtigt, før du gør det 100%. Og du skal huske, den tid du går i skole, eller den tid du bruger på arbejdspladsen, det er den mest vågne tid, den mest produktive tid på døgnet. Det er derfor 8 til 16, hvor alle mennesker, de fleste i hvert fald, er relativt friske. Så hvis du et eller andet sted vågner op kl. 8 om morgenen og siger, wow, nu skal jeg arbejde med mit ridepiske eventyr, eller mit stutteri, halløj, eller hvad fanden man nu ellers har tænkt på, så har man altså de 8 bedste timer oveni, og fanden sagde, at man ikke skulle lave plus 50% i omsætning meget hurtigt. Så det er den næste. Den sidste ting, det er bare at komme i gang. Fordi der er alt for mange mennesker, der er bange, og du tænker, jeg er da ikke bange, men nu, du har jo sagt, ja, men jeg skal også spare nogle penge sammen, og jeg skal også have noget mere uddannelse, jeg skal have noget mere netværk osv. Jo, det er gode ting at have, ingen tvivl om det, men alt sammen i mine øjne, så er det en undskyldning for ikke at komme i gang. Man er også bange, hvis man skal lave bungee jump for første gang, så står man også op og kigger en mulighed og tænker, ja okay, vejret er også lidt dårligt, og der er meget galt og sådan noget, men det er jo ikke fordi, man ikke tør vel. Men selvfølgelig er det fordi, man ikke tør. Det er også fair nok, man er bange. Men mit råd er, ligesom Woody Allen siger, 80% af al succes, det er simpelthen at komme i gang. Det er bare som allerede 80% af vejen. Slutligt så vil jeg sige, netværk. Kom ud og mød andre mennesker. Tag dine idéer, del med alle de mennesker, du kender, alle de mennesker, du ikke kender. Få feedback på din idé. Sørg for at kommunikere med en frygtelig masse mennesker. De kan blive dine kunder. De kan give dig en masse feedback, så du ikke begår nogen fejl. Det kan være, når du sidder nørklet med dine lille ting, at så kommer du op og sådan rund og rød, ikke? Og folk vil egentlig have haft en blå og firkantet. Det ved du ikke, hvis du ikke går og snakker med en masse mennesker. Et rigtig godt sted i netværk, det er iværksætterportalen Amino, amino.dk. Derinde, der er mere end 50.000 iværksættere inde. 50.000. De har skrevet mere end 500.000 indlæg. Mit råd er at gå derind og bruge
dage på at gå igennem alle de forskellige råd. Der sidder revisorer, der sidder advokater, der sidder konceptmager, der sidder reklamefolk, der sidder folk, der hjælper med import og eksport, der sidder tonsvis. 3/4 af dem er bare almindelige iværksættere, der gerne vil give noget igen, der synes, det er fedt at netværk at hjælpe nye iværksættere. De elsker det. Den sidste del, det professionelle, det er advokater og revisorer, der sidder og hjælper. Hvorfor fanden skulle de gøre det gratis? Det gør det, fordi de håber på at få kunder. Men det fantastiske er, at de hjælper dig ganske gratis. Men når du skal lave et årsregnskab, eller du skal lave en juridisk arbejde sådan rigtigt, så bliver du nødt til at ringe til dem. Ikke? Og det er der, de håber på, at den tillid, de har vist dig, den gratis hjælp, de har givet dig, at den udmønter sig, at du vælger dem. Men det vælger du selv. Så Amino er en guldgruppe af informationer. Så hvis du som iværksætter eller kommende iværksætter ikke har været den at bruge tid, så har du virkelig gået glip af meget. Og så vil jeg sige, hvis du går i gang med det nu, så bliver det en meget, meget lang nat, for du vil ikke kunne holde dig fra det, det lover dig. Så gå ind på Amino. Derinde vil du finde al den information, du mangler. Det kan sådan der være, at du kan stille meget spørgsmål, hvis jeg er heldig lige kommer ind forbi. Det gør jeg kun 20-30 gange om dagen, så må ikke. Vi ses på Amino. Hej.